Hej, jeg hedder Claus. Der er sikkert mange, der kender mit efternavn. Det er Hækkerup. Vi er også en stor politisk familie. Begge mine forældre var medlem af Folketinget, og jeg har 2 sønner og en svigerdatter, der også er medlem af Folketinget. Jeg har alle sammen været valgt for det samme parti, Socialdemokratiet. Og det er fordi, vi alle sammen kæmper for dem, der er svagest i samfundet. Fordi vi mener, at alle mennesker er lige meget værd, og alle sammen har ret til en god tilværelse. Og derfor synes jeg også, det har været rigtig, rigtig træls med den borgerlige regering, vi har haft gennem de sidste 10 år. Det velfærdssamfund, vi har været med til at bygge op, er blevet skåret ned. Der er skåret på de svageste, der er lavet skattelettelser til de rigeste, og vi har været inde i en udvikling, som vi ikke synes gør, at vi har et godt samfund, et samfund, der hænger sammen. Det vil vi gerne rette op på ved det kommende valg. Og det er derfor, vi har udarbejdet en plan, der sikrer, at vi netop får rettet op på de ting, at vi får øget beskæftigelsen, at vi får styrket statens finanser, så vi ikke kommer ud i en græsk gældskrise. At vi satser på, at alle er lige meget værd, at vi får rettet op på den skævhed, der er kommet i vores samfund. Jeg bor i Frederikssund. Jeg er valgt i Frederikssundkredsen, som dækker Frederikssund og Frederiksværk. Og det er et rigtig godt eksempel på, hvad der sker. Vi vil gerne have en ny fjordforbindelse ved Frederikssund. Den borgerlige regering har foreslået, at der skal være brugerbetaling både på den nye forbindelse og på den eksisterende forbindelse. Det går vi socialdemokrater imod. Det er en sammenhængende kommune, og vi vil gerne have, at folk kan rejse gratis inden for deres kommune. Vi synes heller ikke, der skal indføres brugerbetaling i Frederikssund, når der alle andre steder i landet kan køres gratis over de broer, der er bygget. I Frederiksværk, som er meget afhængig af beskæftigelsen i Hillerød og i København, er det vigtigt, at vi får udbygget infrastrukturen, både den kollektive trafik og vejene, sådan så borgerne, der ønsker at have et arbejde, virkelig også får en mulighed for at kunne komme hurtigt frem og tilbage til arbejde. Det at hænge i køer på vejene er spild af god tid, som man ellers kunne tilbringe sammen med familien. Og det er noget af det, vi prioriterer højst i Socialdemokratiet.